Mathias, Tobias, så bror mand, godt at se dig. i lige måde. Hvad hedder det? Velkommen til, ja, jeg ved ikke engang, hvad vi kommer til at kalde den her podcast. Det er egentlig bare lige for at give jer et lidt bedre indblik i, hvem vi er. Og vi kommer til at snakke om i dag, hvad vores rejse er. Lidt om det her med livet som selvstændig og med en online indkomst. Og så selvfølgelig Vanta Academy og Vanta Flow, som vi lige nu kører fuldtid med. Så ja, lad os hoppe ud i det. Vil du starte? Hvem er du? Hvem er Mathias? Jamen det kan jeg godt. Jeg hedder Mathias, jeg er 21 år gammel, og til dagligt der lever jeg af Vanta-modellen. Så er jeg lige flyttet til Aarhus og bor med en af mine rigtig gode kammerater hjemmefra. Og ja, det er ellers det, jeg bruger min tid på. Får trænet en del, heller ikke ked af at få en øl en gang imellem med gutterne. Og så ellers så vi lige startet det her op sammen. Ja, fedt. Hvad med dig? Jeg er Tobias, medstifter. Jeg er også lige flyttet til Aarhus, bor ude på øen. Jeg er 25 år, lige fyldt 25, så det er meget sjovt. Jeg er lige, nu har jeg fået unk-status, som man kalder det. Ja, det er godt. Så hvor startede din rejse hen? Jamen, jeg startede som 16-17 år deromkring, hvor at jeg stille og roligt begyndte at kigge på alle mulige forskellige på internettet, som du helt sikkert også har set. Og så endte jeg egentlig bare med at købe det første kursus, jeg synes der så godt ud. Og det endte med at blive en kæmpe fiasko som altid. Så det var egentlig bare lidt over 10.000 kroner lige ud af vinduet på, at 17-årige Mathias han ikke fattede en skid omkring, hvad der foregik. Men det slog mig ikke ud, så jeg fortsatte egentlig bare, og så faldt jeg over et andet forløb. Også det, som vi mødte hinanden igennem. Og det har jeg egentlig bare kørt med lige siden og fået, ja, vil jeg mene, okay god succes med det. Ja, fedt. Ja, og min historie, det er meget eller det samme. Prøver forskellige ting af. Jeg kan huske, der er så mange gange, hvor jeg har proppet 15-20.000 kroner i noget, og det er sådan de sidste penge, man har. Og så er det sådan, altså man bliver solgt en drøm, som er sådan, det er nemt, du gør bare sådan her, og det er jo det, de forklarer i reklamer og alt sådan noget. Det er meget nemt, du gør det her, og så får du succes. Jeg har prøvet så mange modeller af, hvor det bare var lortekursus efter det. Ja. Altså det er en lortekursus efter det andet. Ja, og det er typisk det, som der var, jeg tror, jeg fik jo først succes med det her. Det var den første online model, hvor jeg rent faktisk fik succes med det. Ja. Og det var, jeg kan huske det første, jeg købte, det var sådan, jeg tror, det var et eller andet Imangachi-kursus til sådan, jeg tror, der gav jeg sådan 15.000. Ja. Og det var, jeg tror, jeg var lige kommet på fuldtid på sådan en produktionsjob. Og der, altså, jo, med at man tjente fint og alt det, men det, der også tiltalte mig, det var meget det her med, at jeg vil gerne kunne leve mit eget liv, selv være ansvarlig for det, selv bestemme, vil jeg ud og rejse nu, eller, altså, fordi man ser jo mange, der bare er ude at rejse, og fede biler, og fede uger, og alt det der. Ja, det gør man. Især nu til dags, altså der er mange af de der, sådan, så er de 18 år, de er bare multimillionærer. Altså, ja, det ser man virkelig tit. Ja, det er voldsomt. Men i hvert fald dengang, der var det 100% det, der tiltalte mig. Jeg har også altid gået op i styrketræning. Jeg har også lavet en Ironman. Jeg tror, jeg er meget ekstrem på det punkt, som virkelig. Jeg kan godt lide at skubbe min krop til sådan the fullest. Ja, så det gjorde du også med den Ironman der. Det gjorde man jo. Altså, fordi man kan virkelig mere, end hvad hjernen den lige går og siger. Ja, det er rigtigt. Sådan, det er ligesom, når man er nede og træner, og nu siger du, okay, nu kan jeg ikke mere. Du har altid lige 2 reps mere. Ja, det er så rigtigt. Altså, det er så rigtigt. Har man basically. Ja, det er genialt. Ja, så det er fandme sjovt. Ja, men der har vi jo egentlig meget til fælles med, at vi begge to har brændt fucking mange penge af på noget, vi ikke har fået en skid ud af. Lige præcis. Altså, også dengang, der arbejdede jeg lidt ude på Hanstholm Havn. Ja. Og det var også god timeløn derude. Det var over 200 kroner i timen. Men alligevel, når man så smider 10k afsted på noget, der bare ikke virker overhovedet, men bare føler, at man har spildt sine penge, så det er også lidt tough. Det er også det. Ja, så når man allerede bliver knæppet af skat, ja. så tjener man sådan noget 20-25.000. Fandme ikke det, der bliver udbetalt. Nej, det er så rigtigt. Det er sjovt, fordi nu har vi jo været i det her game i lang tid. Jeg tror godt, der vel været 4-5 år eller sådan noget. Ja, 4 år har jeg været. Ja. 3,5. Hvor vi har haft den her fuldtidsindkomst, der var skattefri. Altså, ja. Det er crazy at tænke på, fordi normalt,
når jeg snakker med gutter, og jamen, hvor meget får du udbetalt? Jamen, jeg får udbetalt så meget her. Og de siger altid, før skat. Ja, så lige sådan, præcis. får du udbetalt 50? Ja, bro, rolig. Det er før skat. Ja. Det er sjovt, man lige skal tænke på det. Det er jo bare så naturligt for os to. Ja, der er lidt en forskel. Der snakker vi bare sådan om mere, hvad vi får ind på kontoen, i stedet for Nemlig. præcis, hvad det er. Det er jo præcis det, der giver mening. Ja. Så det skulle, ja, jeg synes fandme, det er sjovt. Noget, jeg har begyndt at reflektere meget over her for tiden, det er, fordi nu, det har lige været sommer, det er stadigvæk sommer, der har været så godt vejr, og der har været mange gange, hvor jeg bare har været sådan, ude med gutterne, ude med dig, ude med de andre drenge, og lige få en bajer her, en tirsdag klokken 13, Ja. hvor man er sådan, jeg tror, man glemmer lidt at sådan appreciate det, hvis det giver mening. Jo, det gør det bestemt. Det gør det bestemt. Altså, da jeg startede ud og først kom ordentligt i gang med den her model, og begyndte at tjene rimelig gode penge på det, der var jeg ude at spise flere gange i ugen. Og det var noget, jeg satte fucking meget pris på dengang. Og nu der spiser jeg stadig cirka lige så meget ude. Jeg har dog faldet lidt ned med efter at flytte til Aarhus her, hvor der er butikker overalt, eller restauranter osv., så kan jeg ikke lade være. Nej, og det glemmer jeg også nogle gange at sætte pris på også. Vi sad dernede, hvad var det, i tirsdags, hvor vi sad dernede klokken 1 og sad og fik noget mad og en sodavand og så videre klokken 1 på en tirsdag. Det glemmer man også lidt, hvor fucking dejligt det er, at man bare kan gå derned. Og det er jo ikke fordi, det var et problem overhovedet, og det gør vi egentlig, ja, næsten hver uge. Ja, præcis. Ja, så det er en kæmpe frihed. Det er sjovt, fordi sådan, ja, okay, der har lige været sommerferie for folk, men også bare sådan i en normal vintertid, hvor man også bare lige er ude og spise noget frokost med nogle drenge. Altså, det er fandme sjovt, at man... jeg tror, det var i hvert fald noget, jeg glemte meget i starten, fordi man kører sådan hele tiden med, okay, vi skal bare lave flere penge. Man glemmer sådan helt grund til, at man valgte det, eller det gjorde jeg i hvert fald, det var meget friheden jo. Ja. Det her med at kunne tage ud med drengene og sætte sin egen schedule, basically. Ja. Altså det glemte jeg meget i starten. Ja, det er fucking lækkert. Og noget af det, jeg elsker allermest, det er at sove længe. Så sådan, jeg står tit op, og det er min roomie, han driller mig også med det, men jeg står tit op imellem klokken, det kan være alt fra klokken 10 til klokken 14. Ja. Og det er egentlig, det er der nogen, der vil mene, der er et problem. Jeg synes egentlig bare, det er fucking dejligt, fordi jeg ved, jeg får stadig passet mine ting, og den her forretning, den kører typisk om eftermiddagen aften, fordi at alle de kunder, man har, at de er enten i skole eller på arbejde, så det passer egentlig bare perfekt, at jeg kan gå i seng, når jeg vil, og stå op, når jeg vil. Ja, så det synes jeg er fucking dejligt, det med, at jeg ikke skal til at vågne af en alarm, der bare står og sker ind i hovedet. Nu skal man afsted i skole der klokken 7 eller 8 om morgenen. Ja, det er så rigtigt. Men alligevel sådan, nu siger du, man ikke har en alarm. Jeg sover godt nok ikke stadigvæk med alarm, men jeg har sådan, det er fordi, jeg er så autist. Jeg har et meget specifikt tidspunkt, jeg står op på hver dag. Ja. Og så er jeg sådan, det er det her, jeg gør hver evig eneste dag, og hver dag er det samme. I starten så var man sådan, okay, det her det er fucking lort. Nu er det så meget en vane. Jeg tror, jeg går helt ud af mig selv, hvis jeg ikke står op på det her tidspunkt og får min morgenkaffe. Ja, der er vi jo meget forskellige, kan man sige. Ja. Du kører den meget mere struktureret, hvor jeg egentlig bare tager det sådan lidt. Den ene dag, der går jeg i seng klokken 10 og står op lidt tidligere, og den anden dag, der kan jeg gå i seng klokken 2, 3, 4, 5 om natten, og så kan jeg stå op igen klokken 13-14 stykker. Og det er der mange, der kalder en gooning lifestyle, men jeg synes sgu, det er lækkert. Altså, jeg elsker det. Gooning lifestyle. Fuck, hvor fedt. Ja, det er der sgu. Og jeg kan egentlig godt følge nogle af gutterne, der siger det. Men jeg føler, så længe jeg får gjort mine ting i løbet af dagen, hvilket jeg ved, jeg gør, jamen så er alt fint. Og jeg har også en kammerat, jeg altid siger til, en der hedder Magnus, at det er aldrig for sent at vinde dagen. Fordi han egentlig tager lidt pis på, at jeg sover så længe, som jeg gør. Og så mener jeg også bare til ham, at hvis man nu er nået til klokken 10 om aftenen, for mit vedkommende, jamen så behøver jeg nødvendigvis ikke at have haft en dårlig dag, fordi jeg ikke har lavet en skid produktivt. Jeg kan stadig nå ned og træne, jeg kan stadig nå at få lavet alt mit arbejde, og så gør jeg jo så bare det senere i seng. Så længe at jeg får gjort alle mine ting, så er jeg egentlig tilfreds, og så er jeg egentlig lidt ligeglad med, hvornår. Fordi jeg har ikke på det samme måde som dig med, at jeg skal op klokken 7 eller 8 dagen efter, og så få gjort mine ting hurtigst muligt. Fuck, hvor fedt. Ja. Det er sjovt, at vi er så forskellige på det punkt der. Ja, det er vi meget faktisk. Ja. Jeg tror også, men jeg har altid været meget sådan struktureret i det. Det var sådan, i starten der var det, der kørte jeg sådan en 9-5, og normalt så er man sådan, okay, vi kører ikke, vi vil gerne escape den her lifestyle med, det er 9-5. Ja. Men så var jeg sådan, okay, det blev 9-5, hvor det var sådan koncentreret arbejde, og så efter 5, der var det, som du selv siger, så har man jo kunder, der skal igennem, og kampe, der bliver spillet og sådan noget. Så det er også sådan, det er en god måde at
balancere det på. Jeg tror ikke, man... Der er tit folk, der spørger mig om, hvor meget jeg arbejder på en uge. Og jeg er sådan... Jeg har lyst til at bare sige, I lost track. Ja. Det er slet ikke det, man fokuserer på. Nej, det er rigtigt. Men altså, jeg kører det igen på en fuldstændig anden måde end dig. Altså, jeg føler ikke, at jeg arbejder særlig meget. Det er ikke fordi, at jeg er typen, der sidder og arbejder mange timer hver dag. Det gør jeg slet ikke. Jeg sørger selvfølgelig for at få kørt mine kunder igennem, og så får jeg lavet det andet arbejde, der ligesom er nødvendigt at blive lavet. Så det er ikke sådan, jeg har, ligesom du måske mere har, at hver dag så arbejder du fra 8-9 om morgenen indtil klokken 5, og så styrer du kunderne bagefter. Det har du lidt mere struktureret, end jeg har, hvor jeg egentlig lidt mere bare kører det, siden jeg står op. Når jeg står op, får gjort mine ting, om det så er inden eller efter, jeg kører mine kunder igennem, og så skal jeg egentlig bare have gjort det færdigt, jeg vil have færdigt. Så det vil sige, at nogle dage, så laver jeg vitterligt ikke andet, end bare at køre mine kunder igennem, og bare lave ingenting. Men andre dage, så kan jeg så også sidde rigtig lang tid, og ligesom lave alt ud over at køre kunder igennem. Så det er sådan meget forskelligt, hvordan jeg kører det. Jeg har det overhovedet ikke lige så struktureret, som du har det. Så det er meget mere, det er lidt den der lifestyle, den der gooning lifestyle der. Det er lidt mere flydende. Ja, lige præcis. Det følger egentlig bare det flow, der er, og det vi mangler at få gjort, det får jeg gjort til tiden, så godt som muligt. Ellers er det egentlig meget sådan, jeg kører det. Føler du et eller andet pres for sådan, at du... der er tit, hvor jeg sætter nogle deadlines op. Og jeg ved, hvis jeg ikke klarer de her deadlines til tiden, så bliver jeg fucking sur på mig selv. Så står jeg der, for fuck's sake, du er også bare en idiot, Tobias. Ja. Kan du kende det? Ja, det synes jeg. Altså, jeg har tit den der med, at det skal gøres inden et bestemt tidspunkt. Og når jeg først sætter mig for det, så når jeg det også 9 ud af 10 gange. Og så de gange, hvor man ikke når det, så bliver jeg også lidt pissed. Ja. Men jeg føler også, det er sådan, det skal være, at man har lidt urgency. Fordi hvis man ikke har nogen lyst til at nå det inden for en bestemt tidsramme, kommer man aldrig rigtig videre. Og der er sgu mange, hvor de vil gerne i gang med at tjene penge, og de vil gerne gøre alle deres ting. Og så sådan, okay fedt, hvornår har du tænkt dig at starte din nye virksomhed op? Om det for eksempel er det, vi kører, eller om det er noget fuldstændig andet. Jamen, det ved de ikke lige, det har de ikke lige tænkt over. Det tror de gør, når de kommer hjem fra ferie, eller når deres sommerferie er slut, eller det er deres nytårsforsæt, og så er man sådan lidt... Så er det måske heller ikke vigtigt at få dig at få lavet en ændring, hvis det er, du ikke rigtig kommer videre. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Nej, det er meget rigtigt. Nu siger du urgency. Og det her med urgency, det er jo også det der med at virkelig tage springet. 100. Det er også... jeg har en lillebror lige nu, der også... Han prøver på at bevæge sig ud i den her online-verden. Men... Og det er ikke, fordi jeg presser ham. Jeg siger, prøv, hey, der er en sti for dig her, hvis det er. Og den er lavet for dig, du kan gå den vej, jeg vil gerne hjælpe dig, selvfølgelig. Men der er nogle gange, hvor han falder lidt fra, og så er jeg sådan, okay, altså det er jo fair nok, jeg er sgu ligeglad. Men alligevel ikke, jeg vil gerne se ham, det er rigtigt. Men jeg tror også, det er meget det her med at virkelig ture og tage springet. Jeg kan huske, da jeg sagde op på det der fuldtidsarbejde, der var jeg også bare sådan, okay, vi er logget inde på det her, men så er det fandme også det her, vi er logget inde på. Jeg fokuserede kun på den her businessmodel til at starte med. Der var der ikke alt muligt andet, der jeg valgte at fokusere på. Nej, det giver god mening. Det er faktisk også lidt det samme med mig, da jeg droppede ud af handelsskolen i 2G egentlig for bare at gå endnu mere all in på præcis det her, men også på nogle af de andre forretningsmodeller, jeg har testet alle løbende. Og det er egentlig kun fordi, at den her forretningsmodel, vi kører lige nu, den tager så ultra kort tid. Så selvom at du kan køre en del kunder igennem og tjene relativt gode penge på det, jamen så tager det bare ikke særlig mange timer af din dag, og det er jo egentlig kun om eftermiddagen aften, at du lige skal sætte noget tid af til det at køre dine kunder igennem. Så det har også gjort, at jeg kunne gå ud og brænde endnu flere penge af på endnu flere lortekurser, jeg kan få en skid ud af. Men det har selvfølgelig lært mig et eller andet. Så det har til gengæld været fedt jo. Ja, det er så klart det der. Jeg tror også, det er det der sådan... Der er mange, især nu til dags, der er sådan, det er endnu et fucking lortekursus. Ja. Hvor det er sådan, folk de lover virkelig guld og grønne skove. Jeg købte også et eller andet kryptokursus engang, da krypto boomede, sjovt nok. Ja. Og så var jeg inde i det i en måned, og så er jeg sådan, okay, nu har jeg tabt 30.000 på det her. Ja, ja, det er det. Okay, hvis jeg ikke havde haft Vanterflow-modellen, så havde jeg heller ikke kunne, altså jeg havde nok ikke haft 30.000, jeg lige kunne smide ind i krypto. Det var jo primært for at få mere wealth ud af det. Ja. Fejlede fuldstændig. Ja, begyndte at investere i NFT'er og alt sådan noget lort. Ja, lige præcis. Men det er også det, der er fedt ved Vanter-modellen. Det er, at den ligesom kan give en friheden til både at leve lidt mere stille og roligt, lidt mere på ens egen præmisser, men
Det, der også er fedt, det er, at man får kapital til at kunne prøve andre ting. Om det er at tage ud og rejse et eller andet sted hen, prøve at flytte et andet sted hen, eller om det er at købe et nyt kursus, så prøve at gå en anden vej, fordi man har jo masser af tid til det, imens man stadigvæk kan køre det her igennem rimelig fast og tjene, ja, ikke en fast månedsløn, fordi det kommer selvfølgelig an på, hvor mange kunder du kører igennem, men du kan jo ligesom lave dit setup til, okay, du ved, du kører 8 eller 10 kunder igennem den her måned, og det giver dig x antal kroner i profit. Jeg var faktisk også ved at regne på det her den anden dag, jeg fandt ud af, at jeg havde brugt, 96.000 kroner på kurser, hvor at det er så lidt af de penge, der faktisk har givet mig et cashback pengemæssigt. Så mange af dem, det har bare været noget fucking lort. Men man lærer selvfølgelig også ting af det, men igen, de har ikke betalt mig tilbage på den måde, jeg håbede, men det er også bare bevist, hvorfor den her model den er så god, den er stensikker, den virker, har kørt med den i lang tid. Der er også flere, der spørger mig sådan, jamen hvad med kunder, løber du ikke tør for kunder, og nu er du blevet 21, du har jo ikke ligesom, når man blev 18, lidt der er rigtig mange, der er klar lige når de bliver 18, og sådan, det har aldrig været et problem for mig, det bliver ikke et problem. Og sagt til flere af mine venner, jeg har også 2 gutter samme sted fra, som mig, der startede på det, hvor de var sådan, du har jo ligesom taget alle dem vi kender, så nej, der er masser af kunder, nu er de også selv i gang, har selv fundet deres egne kunder, selv lavet profit på det, så det er jo egentlig bare stille og roligt, så kører den jo bare videre. Fedt. Ja. Jeg tror også, det er, nu siger du, at det er primært 18-årige. Ja, det er også rigtigt. Det er det, folk tror, det er, men det er det nødvendigvis ikke. Nej, nemlig. Jeg har lige fået min kæreste igennem. Hun er jo 25, som jeg er. Altså, så sådan, det er ikke kun 18-årige. Jeg tror min første eller anden kunde, det var min far. Så jeg valgte at tage lige hele familien igennem. Ja, lige præcis. Fordi man kan jo både køre sin familie igennem, hvor de er meget ældre, men noget jeg faktisk også har fundet ud af, efter at jeg er flyttet her til Aarhus, det er, at der er også vanvittigt mange studerende, som der lever på SU, der fucking gerne vil have det, fordi at det ligesom giver dem de her 1.500 kroner ekstra skattefrit, som de bare kan gå ud og snoller for. Så markedet det er større, end man lige tror. Jeg har også kørt flere igennem på plus 30 og 40 år, som jeg ikke har været i familie med, eller haft nogen relation til. Og det går lige så godt som alle dem på 18, 19 eller 20, jeg har kørt igennem. Ja, det er fandme fedt. Det er sjovt, hvor meget friheden giver sådan en model. Ja. Men det er også, ja, nu har du jo brugt, var det 96.000 på kurser? Ja. Ja, jeg tror, i hvert fald den mentalitet, jeg får, når jeg har kigget igennem sådan en kursus, der jeg har købt, det er ikke et nederlag, det her. Det er mere bare sådan en, okay, hvad har jeg lært af det? Fordi du køber dig ikke ind på noget, der er lort. Så sådan, nej, det er rigtigt. Det er også rigtigt. Altså, det kan jeg også på med at sidde og sige. Ja, så man lærer jo lidt af det. Det giver nok ikke den return, som du havde håbet på, men så giver det en return på en lidt anden måde. Ja, 100% rigtigt. Jeg synes også, det er en fed måde at kigge på det på. Ja, det er jo ikke fordi nogle af de forløb, jeg har købt, at jeg er blevet dummere ved at tage det. Tværtimod, altså jeg har lært super meget af det, men som du selv siger, nogle gange så bliver man lovet lidt guld og grøn skov på det hele. Og det der også typisk er, som jeg i hvert fald har fundet ud af efterfølgende, det er, at dem, der lover alt det her, det er dem, der ikke har en garanti på det. Så nogle af dem, hvor jeg har, og det er faktisk også nogle af dem, jeg har brugt allerflest penge med kursusmæssigt, at der ligger ikke nogen garanti på, at det her det kommer til at virke. Og det er dem, som de kurser, der har været de dårligste, hvis man kan sige sådan, dem jeg føler, jeg har fået allermindst ud af, både pengemæssigt, men også læringsmæssigt. Så jeg føler også, at hvis man kan gå ind og lægge en garanti på det, især hvis det er, at man ved, det virker, og man kan jo kun lægge en garanti, hvis man ved, det virker. Det er også det, man skal kigge lidt efter. Hvad, havde du brugt penge på et kursus, der ikke havde en garanti? Ja, de har ikke nogen garanti på, at du vil tjene penge eller opnå en succes. Men alligevel, når du sidder på kald med dem, eller sidder og ser deres content, så bliver du lovet guld og grønne skove. Så du sidder lidt og tror, at okay, jamen, det kan godt være, at garanti på dem her. Vitterligt fortalt, okay, ham her, han tjener 100, 200, 300.000 i måneden, og det virker bare, det han gjort i fucking lang tid, og det er easy peasy. Og det tror man jo lidt på alligevel. Og der har jeg i hvert fald lært med tiden, at man måske skal kigge lidt mere ind i, er der en garanti på det her? For hvis ikke, så skal man måske holde sig lidt fra det, fordi der er en grund til, at der ikke er en garanti, hvis det giver mening. Ja, det er rigtigt nok. Jeg tror, det der Imangachi-kursus, jeg tror ikke engang, der var garanti på. Nej. Jeg var bare solgt sådan fra starten af. Ja. Det er meget sjovt. Men det er jo fordi, man ser en eller anden ung dude, der sådan, han har været et år ældre end jeg, eller sådan noget. Han havde allerede tjent fucking mange penge på det andet tidspunkt. Mm-hmm. Så noget, man ser op til, som sådan, okay, det vil jeg også gerne. Sjovt nok. Ja, lige præcis.
Hvad tror du, hvor meget tror du, hvad har det kursus, der var dyrest kostet? Jeg har haft kursus til 30.000, og så har jeg haft noget coaching også til 30.000. Det er typisk det, jeg har brugt flest penge på. Og så har jeg haft flere kurser omkring sådan noget 10-15.000. Ja. Så det er voldsomt beløb, og det er det. Ja, det er det godt nok. Og især når man ikke føler, at man har tjent det tilbage, især på noget coaching, jeg havde engang, det fik jeg sgu ikke rigtig noget ud af. I hvert fald ikke, som jeg håbede på. Men det er jo så, hvad det er. Så har man jo brugt de penge, og selvfølgelig også lært noget. Men igen, så var der heller ikke nogen garanti på det coachingforløb, jeg købte. Og det har jeg så sat og tænkt over lidt efterfølgende. Hvorfor var der ikke en garanti på det? Fordi de var selv så dygtige, og vidste, at de var så gode og kunne fortælle, hvor gode de var. Hvorfor var der så ikke en garanti på det, hvis det giver mening? Ja, det giver god mening. Ja, så det er faktisk noget, jeg har tænkt en del over. Men igen, det er jo heller ikke fordi, at der måske behøves at være en garanti. Jeg har bare tænkt over, at det giver god mening, der er en garanti. Og selvfølgelig så er det også meget op til den individuelle, hvor meget succes vil man have, og hvad er succes i forskellige folks øjne. For hvis du køber et kursus, og jeg køber et kursus, vi køber præcis det samme, så er det jo ikke sikkert, at vi har den samme sådan indstilling til, hvad er succes for det her kursus. Det kan være, at du går ind til et kursus og tænker, du vil bare gerne lære noget om det, hvor det kan være, at jeg går ind og tænker, okay, jeg vil gerne tjene 50.000 i måneden på det, eller omvendt. Og det kunne også være, at der er større forskel. Så det er også lidt meget individuelt, hvad er succes for en, og hvad vil man gerne opnå med det. Men jeg har i hvert fald fundet ud af med tiden, det er i hvert fald mine learnings, at en garanti, det synes jeg i hvert fald er super fedt at have på det. Ja, det er rigtigt. Det kan jeg godt følge dig i. Ja. Ja, vi har jo også garanti på vores. Ja, det er rigtigt. Men det er også fordi, vi kan bakke det op. Ja. I og med, det er en model, vi ved, der virker, og vi har gennemtestet den så meget. Så derfor så synes jeg også, det giver god mening. Og så i værste tilfælde for os, jamen, så for eleven ikke succes, så betaler vi alle pengene tilbage. Og de penge, de har tjent undervejs, dem kan de selvfølgelig beholde. Det er også så sådan lidt. Hvis vi skal have succes, så skal vores elever have succes. Og det synes jeg egentlig, at både vores garanti og hele forretningsmodellen, den bakker rimelig godt op. Klart. Det er også det, altså, det er også sådan, det her med at hjælpe andre i gang, og virkelig skabe nogle sørge for, at nogle folk, de kommer i mål med noget. Jeg havde godt et kursus engang med noget andet, hvor der var nogen, de endte ud med at sige jobbet op. Det kunne jeg godt mærke, det var helt sådan, det var så surrealistisk, ja, det er at nice. Man kan hjælpe med det. Jeg tror også, det er også lidt målet med det her, det er at kunne hjælpe folk i gang med at komme hen mod de mål, de nu har. Eksempelvis at sige jobbet op. Det er jo, jeg tror, det betyder mere for mig, end sådan det økonomisk mæssige. Ja, 100%. Og selvfølgelig så er der også et økonomisk aspekt i det, der er ingen tvivl om. Fordi der er ingen, der gider sidde og arbejde gratis for evigt. Men alligevel så giver det også noget på den front, og en af dem, jeg købte et kursus af, som der gav succes, altså den her model, vi selv er i gang med, der har jeg også kunne skrive beskeder til ham løbende, også efter, at jeg ikke har haft kontakt med ham i lang tid, hvor jeg bare sådan, jeg vil egentlig bare fortælle, det går pisse godt, og jeg har lige købt for eksempel et ur til mig selv, hvor jeg kunne skrive til ham, at det var hans skyld, jeg havde fået det ur her. Og der vendte han jo også tilbage og var mega positiv, og skrev, han var super glad for at høre fra mig, at det gik godt, og jeg havde fået så meget glæde ud af hans model. Så det må også være mega fedt at kunne få sådan en besked der. Og jeg har også sådan lidt et mål med, at jeg vil super gerne have 50 elever, som der bare synes, det har været en kæmpe succes, og de ligesom kunne skrive en besked til mig og skrive, Mathias, det har været fucking fedt, og det har virkelig ændret meget for mig. Det har jeg sådan lidt et mål om, at det synes jeg kunne være mega fedt, at have hjulpet 50 mennesker. Ja, præcis. Bare hjælpe folk med at blive bedre. Så meget det her med sådan, ja, okay, du kan ikke redde hele verden, men du kan godt gøre verden til et nogenlunde bedre sted. Jamen, det er også rigtigt. Forstå mig ret, du er ikke Elon, der skyder folk op på Mars og alt det. Nej, 100% ikke. Men altså, man må jo prøve at gøre det, man nu kan. Jamen, det er rigtigt. Vi har også lige startet op med en af de nye elever der. 16-årig gut, der er kommet i gang, der har valgt at tage action. Og jeg synes selv, det er skide cool også, fordi da jeg startede ud, der var jeg 17 år gammel selv, og det krævede, det krævede lidt balls for mig i hvert fald, at tage springet og købe mit første kursus, som så også blev en fiasko, for så et halvt år senere at købe et nyt kursus til rigtig mange penge også. Så at han gør det som 16 år, jeg bare tager springet, og har flere kald med ham siden, og bare kan mærke, hvor engageret han er, og jeg kan også mærke på ham, det har vi også snakket om, hvad det vil gøre for ham, når det er, at han når dertil om rigtig kort tid.
hvor meget det ligesom ville ændre i hans hverdag, og det ville gøre, at han kunne sige op på sit almindelige job, og egentlig bare gøre basically, hvad der passede ham. Ja, for den her frihed. Ja, lige præcis. Det synes jeg, det kunne være fucking nice, så det glæder mig virkelig til, at han kommer dertil. Det er sjovt, der er lidt emneskift med alligevel ikke sådan. Jeg kunne lige til at tænke på, at når folk de har spurgt mig, hvad er det, du laver? Når jeg har forklaret modellen, så har det altid været, så du er ludoman. Ja. Nej, jeg er ikke ludoman. Der er faktisk noget matematisk bag det. Ja. Men folk de forstår det overhovedet ikke. Nej, slet ikke. Det er meget nemt at gå hen og sige, hey, hvad laver du? Jamen, jeg laver SMMA. Ja, eller det er meget nemmere. Dropshipping, eller alt det der. Ja. Så det her, det lyder bare så surrealistisk for folk, tror jeg. Ja, det er virkelig rigtigt. Hvis man er i byen, eller hvis man møder nogle nye mennesker, eller sådan noget, hvad laver du til dagligt? Så er sådan, det var det eneste spørgsmål, du ikke skulle stille mig i dag, fordi så skal man enten vælge, magter jeg at forklare dem, hvad det er, jeg laver, eller skal jeg bare sige et eller andet lort, jeg overhovedet ikke laver. Og så må man lige gå op med sig selv, hvem står man overfor? Står man over for en 21-årig, som der sådan, ja, eller bare jævnaldrende, så føler jeg godt, man kan forklare det, men hvis jeg står med en af mine mormors veninder, eller et eller andet, eller bare min mormor, altså det gider jeg ikke engang til at sidde og forklare, fordi de forstår det ikke lige meget hvad. Nej, overhovedet ikke. Nej. Det er fandme sjovt. Og det er også sådan, især de kunder, vi har haft igennem, mange af dem, når de har været sådan lidt ældre, de har altid tænkt, at det her det er noget scam. Det første folk, de tænker, det er, at det er hvidvaskning. Fordi alt det her med, alle de sager, der har været omkring sådan sport og sportsbetting og alt det her, har været meget med hvidvaskning. Og prøv, det er sgu da ikke, det er ikke ligefrem det, vi prøver nej, på. Nej, det er også rigtigt. Vi bruger bare en matematisk formel til at komme frem til nogle resultater, der gør, at vi kan vinde profit. Ja. Det er lidt sjovt. Så... Jamen det er også, jeg føler, når først man forklarer dem det med, at når man indbetaler 1000 kroner, og man så får 1000 ekstra gratis, så man ligesom får dobbelt så mange penge, som det man indbetaler, så begynder folk stille og roligt at forstå, okay, der er faktisk noget matematisk, og især når at jeg fortæller, at vi fordeler det ud på både hjemmeholdet, uafgjort og udholdet, men så begynder folk lige pludselig at forstå, okay, der er noget matematik over det, så at vi ligesom ved, at man vinder lige meget hvad, i stedet for at de tror, okay, nu går vi ind til et eller andet gamblingforsøg, hvor vi kan tjene 1500. Så ja. så der forstår de det sådan lidt mere, og så især når det er, at jeg selvfølgelig fortæller dem, at der kommer en kontrakt på det, så begynder folk at forstå, okay, det er faktisk seriøst, og det er ikke bare et eller andet spilletrik, der er nogen, der synes, der er mega fedt at lave i deres fritid, og det er ren ludomani. Der er lidt mere til det, end bare at sidde og spille på noget, man håber på. Det er en god pointe, især det der med kontrakten. Så snart jeg har skrevet det også. Det er sjovt, det har altid været den ting, der vendte folk. Ja. Og det er også nu, og vi sender jo godt og vel, vi sender 8-9.000 eller sådan noget til folk. Ja. Så sådan, selvfølgelig skal der kontrakt på, eller så skrider de jo bare med pengene. Ja. Nogle af dem. Det har vi jo begge to prøvet et par gange. Ja. Hvor folk de skrider, og så bum, så er der heldigvis kontrakt på. Sådan at det er lidt mere seriøst, som du siger. At det er jo ikke, det her det er jo ikke bare et hobbyprojekt. Det er jo ikke, jeg vil sige, jeg driver det low-key som et hobbyprojekt. Ja, sådan timemæssigt. Ja, præcis. Ja. Bare sådan, at man kan fokusere på nogle andre ting, der betyder lidt mere for en. Ja, men hvis du så kigger på indtægt, så er det måske ikke helt et hobbyprojekt længere. Overhovedet ikke. Nej, det er også det. Det er lige præcis også det. Men nu du sagde, at vi begge to har været ude fra nogen og prøve at løbe med pengene. Det har jeg faktisk ikke prøvet. Har du ikke prøvet det? Nej, jeg har prøvet en, der var lidt bøvlet til at få til at sende pengene. Han var lidt langsom. Det var bare blevet ved med at skrive lidt til ham. Så jeg tror ikke, man skal, hvis man er ny der, så tror jeg ikke, man skal frygte, at folk løber med pengene. Og det jeg egentlig har gjort, som der højst sandsynligt har gjort for mig, at jeg ikke har været udsat for det, men det er egentlig bare, at jeg har ikke kørt folk igennem, hvor at jeg ikke følte, at de ligesom, der ville være problemer. Men hvis jeg følte, der ville være problemer med dem, så skrev jeg bare, at det gik ikke, og jeg havde ikke lyst til at køre forløbet med dem. Og det er der selvfølgelig nogen, der ikke har taget så pænt, men det er så deres problem. Det kan jeg spare mig en del tid, og jeg ved også, at hvis jeg bare har taget alle ind, som der har spurgt mig i løbet af tiden, jamen så havde jeg højst sandsynligt også været ude for lidt problemer. Så igen, så må man selv revurdere lidt, hvor mange vil man tage med, og hvem vil man tage med, hvor godt kender man dem. Så hvis det er en eller anden fuldstændig fremmed en, der har skrevet til mig på Instagram, så har jeg ikke givet at køre dem igennem. Jeg har altid kun kørt alle mine venner, familie, venners venner, og lidt kørt det på den måde, fordi så havde jeg altid nogen, der ligesom sådan kunne bakke mig op. Så hvis jeg nu har kørt en vens ven igennem, så vil min ven altid kunne fortælle vedkommende, okay, nu får du lige styr på dine ting og sender ham de penge her. Så jeg egentlig bare ved, at der altid er nogen, der lige kan holde dem op på det, så man ikke lige pludselig står med en eller anden fremmed, man ikke ved, hvor i Danmark er, når de så har slettet deres Messenger og Facebook-profil. Ja. Så det er egentlig sådan, jeg har håndteret det hele tiden. Ja, det giver mening. Ja.
jeg tror, det der skete med mig, det var, vi havde også, jeg havde en periode, hvor jeg kørte rigtig høj volumen, og det var også, derfor var jeg bare sådan, vi skal bare have alle ind. Og så var der en eller anden, der løb med pengene, og så sådan, fuck sake, okay, hvad gør vi her? Så det endte ud med, at personen røg i en kasso, og jeg endte så ud med at få alle mine penge igen. Så sådan, ja, hvad tog det? Jeg tror, det tog 2 måneder eller sådan noget, og så fik jeg pengene igen. Så altså, de kom tilbage. Men altså, det er stadigvæk godt, der er en kontrakt på. Ja, lige præcis. Men altså igen, det er måske heller ikke et lidt stort problem for dig, fordi du er nået til et punkt, hvor du har kørt rigtig mange kunder igennem i lang tid, og så især kørt en periode, hvor du har kørt rigtig, rigtig mange kunder igennem. Så er det ikke et problem, at man lige pludselig har 12-13.000, der bare står på pause i 2 måneder. Det er værre, hvis det er din første kunde, eller den anden, eller tredje. Men man starter jo altid ud med at køre de allertætteste igennem, så derfor ender man aldrig ud i det problem. Så hvis det er, man ender der, så er det jo fordi, at man har kørt rigtig, rigtig, rigtig mange kunder igennem, og vil køre rigtig mange kunder igennem. Så først der, man kan ende ud i det lille problem, som når man når til det punkt, jamen, så er det ikke et problem, fordi man har kapital nok til stadigvæk at køre andre kunder igennem samtidig. Ja. Det er i hvert fald mit take på det. Ja, enig. Mathias, det var en fornøjelse. Skal vi kalde den? Ja, lad os gøre det. Tak for en god snak. Så tak, bror mand. Vamos.